Det var dejligt. Du kan bare gå i gang. Ja, det her billede hedder druer. Det er en del af sommerbilleder, for udstillingen hedder Sommer med robotter. Og så er der nogle sommerbilleder med. Og det her hedder Måne, det er solgt. Det er solgt. Og det her, herhenne, det hedder Kirsebærmusik. Kirsebærmusik. Hvad var det inspireret af? Ja, se, jeg piller sådan set ved det klassiske tre gratier. Et motiv, der er fra antikken. Og de tre gratier, som sådan set er skulpturer, de er udgangspunkt for nogle af mine billeder, hvor jeg ændrer dem. Og det her, det hedder tre gratier over stjernerne. Og det er også det samme motiv, som jeg arbejder med og ændrer i et eller andet omfang. Og det her, det er sådan set, nu er der et par brydninger. Det er, hvis vi lige går herhen til midterbilledet her. Det hænger her. Der er en robot, og der er en burka. Og det henviser til kritik af terror, det har jeg med. Og det her billede, det hedder Børnene fra Bestand. Det er også et musikalsk billede, men de spiller, de er genopstået. Og det her, det hedder indisk musik, det er også et musikalsk billede. Jeg har selv guitar, det var så også det, noget med at gøre. Jeg har haft musik med på mine udstillinger. Og det her, det er vikinge. Og det henviser også til terrorismen jo. Og at den kom ind i byerne og sådan noget. Vi ser det også på Frederiksberg i dag. Og børnene kommer ud, de har fået de der huer og de der hjelme på. Og her midt for, der er så robotbillederne. Og det hedder, det hedder robotter mod mennesker. Og vi ser de der horne robotter, så er der en, der falder ned og mister det. Og sådan set har de jo ingen horn, altså det mål sker jo ikke til på den måde. De er jo bare destruerer det. Og her, der er midterbilledet så, der er omkranset af robotten, og så burkaen. Og det hedder terror mod elskende. Terror mod? Elskende. Elskende. Ja, elskende. Terror mod elskende. Okay. Og det her, det hedder robotkatten. Hvor der er en kat med, der stryger sig op af det der væsen, det er en kvinde, der sidder der. Og så kommer der en robot hen med cosinus sinus lineal og truer dem, og hun afviser det her rosen i hånden. Og det er sådan set et også af væsensmotiverne, fordi det er levende væsener jo, det er mennesker og dyr. Og her Odense Syddansk Universitet nu, det er herovre, der har der jo været mange udstillinger med robotter inde i centrum, også samtidig med eksperimenter, hvor de advarer mod atomfare og alt muligt. Mm-hmm. Så jeg ved ikke, hvad de laver det. Yeah. Og det her, det er så også hare. Og det er så robotharen her, der kommer. Og jeg prøver på at give en spejling ind imellem de der to hare. Mm-hmm. Men de sidder jo godt der jo. Ja. De skal nok blive siddende, håber vi jo. Og det er jo, altså, nu vil jeg sige spejling. Der var jo på Aalborg Universitet en mand, der havde lavet en nøjagtig kopi af sig selv med hud og hår og det hele jo på Aalborg Universitet. Ja. Det er jo tankevækkende, at det er på den måde, ikke? Mm-hmm. Men nu fremstiller jeg det jo her som maskiner, men det er ikke givet, de har den udformning. Det er jo sådan, det er tilfældigt, hvordan I griber det an, for det kan jo godt være direkte kopier i dag jo. Ja. Ja, det bliver vi klar over. Og det her, det er så en forbindelse til den anden form for terror, altså hvor demokratiet ikke er gået i opfyldelse, og ægteskabet bliver forbudt. Det ser så, det er jo... Altså, og herovre, der har vi... Ja, den hedder Hest i Vind, og det er så dyrmishandling, faktisk. Hmm. En hest i vind. Så
Så det er også terrorisme. Her har vi så tre mere sommerbilleder, tre flere sommerbilleder. Her er Pan og Afrodite, der omfavner hinanden. Også i musik, der er sådan nogle sviter med musik. Mm-hmm. Og den her også, den er solgt. Den er... Det hedder robot. Nej, hold. Det hedder Gisarbarnet. Det er jo slet ikke noget med robotter at gøre. Tværtimod, så fødes så et væsen her med håbe, at det stadigvæk bliver sådan, at vi føder levende væsener. Mm-hmm. Og her er der, der skal farverne bare synge, og det er også meningen, at der skal være sådan nogle billeder for, at det der skal være dystert henne, så er der sommerbilleder med. Og det her, det er også sådan lige bål, der sådan flakker hen over musikken der. Det er de billeder, og så er der bøgerne. Og der er den seneste frihedssang, den er også illustreret indvendigt. Så den har jo... Ja, der er et her billede af kannibaler. Og det er sådan nogle generaler, de gik jo rodede med kannibalisme i et gammelt russisk liv for eksempel. Og hvad var det for nogen? Og så er der billeder i. Den ringer altså, jeg tror det er min mor, fordi hun kan hjælpe mig. Yeah. Og så er der et interviewbog, interview med mig, og så nogle digte og noveller, som jeg også har lavet. Fordi jeg har lavet det selv for at komme til at illustrere. Okay. Ja, okay. Ja. Så var det nok? Tak. Tusind tak. Ja. Ja. Meget fint.